er ved at optage en scene, hvor at jeg er rimelig meget i kulkælderen og står og kigger ud over Roskilde Fjord. Altså. Og de to andre drenge vil for at ligesom få mig til at genvinde min livskvalitet, vil de give mig en nærdødsoplevelse. Og Andreas undfanger så ideen om, at han vil køre bilen meget hurtigt hen imod mig. Og så vil han få mit liv til at passere der. Han rammer så desværre en hare på vejen, som så flyver op og rammer mig i hovedet. Så jeg skal i en sele, som skal rykke mig sådan tilbage ud af billedet på en eller anden måde. Så det bliver mere stunt i dag. 3, 2, 1. Det ser smask, altså det er bare som om, at det er smask. Der skal ligge en ægte død hare, skal plastres ind over hovedet på mig. Prøv at tage din venstre arm ned. Ja, det er godt. Værsgo. Stop! Okay. Så tror jeg, han er klar til at synge i kirken.